Der er et stigende behov for visuelle alarmenheder til mange formål, for eksempel offentlige bygninger, hospitaler, kontorer, transport, lufthavne og hoteller. På for eksempel hoteller kan branddetekteringssystemer være komplekse med lange ledningslængder og mange paneler. Det øgede behov for visuelle alarmenheder i hotelmiljøet har øget behovet for mere sløjfeeffekt. De mange ekstra strømslugende enheder ville i de fleste aktuelle systemer hurtigt bruge strømmen op. Profile Flexible-systemet giver større sløjfekapacitet, som betyder, at flere enheder kan tilføjes per sløjfe. Med op til 32 sløjfer per panel kan over 4.000 enheder håndteres per panel. Det betyder færre nødvendige paneler, selv for større installationer, og dermed mindre kompleksitet i systemet. At trække nye ledninger og kabler, når du opgraderer systemet, kan være dyrt, idet kabler udgør 3/4 af de samlede omkostninger. Med Profile Flexible kan eksisterende kabler bruges på grund af den robuste MZX-signalprotokol. Yeah.